God aften og velkommen til et nyt afsnit af Søn Finans her. Jeg har i dag skaffet mig selv æren af at have Kasper Holten siddende ved min side. Kasper han er ejer og ved lidt mere om Carlsberg, end hvad jeg lige umiddelbart tror, jeg går ved. Så jeg vil tælle mig at sige velkommen til, Kasper. Jo, mange tak. Tak fordi du vil komme. Jeg vil gerne starte med at spørge, om du kan fortælle lidt om dig selv. Ja, jeg hedder som sagt Kasper Holten. Jeg er 3. generation af Carlsberg. Ja. Det var min farfar, der startede. Min farfar og min far blev selvfølgelig uvenner. Det kender vi selvfølgelig alle historien om. Og så er det jo egentlig mig, der har det nu. Styrer slagets gang. Kan du fortælle lidt om jeres historie for Carlsberg? Jeg kan forstå, at det har været en lidt turbulent historie, I har haft igennem hele forløbet. Jamen det har det jo, hvis vi tager bare generelt historien uden for drikkene, der havde vi jo med, at der var mange medarbejdere, der døde af det, fordi det var meget hårdt arbejde at have. Min farfar og far blev selvfølgelig, de blev uvenner på et tidspunkt. Så det er derfor i dag, der er der både noget, der hedder Ny Carlsberg og Gammel Carlsberg. Det nye Carlsberg er min far, og det gamle Carlsberg var min farfar. Yes. Jamen, jeg kunne godt tænke mig at høre lidt om jeres udvikling gennem også hele jeres forløb, fordi jeg kan forstå i historien, som I jo har haft en slags udvikling om til, hvor I egentlig står henne nu. Så du kan forklare lidt om jeres udvikling også, så vi får lidt omkring det også. Jamen, det kan jeg sagtens. I dag står vi som markedsleder på det marked, vi er på. Det er vi selvfølgelig fuldt tilfredse med. Det er selvfølgelig det, der var hele grunden til, at vi ligesom startede det. Sådan har det selvfølgelig ikke altid været. Vi har været hårde kampe igennem for at nå toppen. Vi skal sparke en masse ned for at nå toppen. Og det har vi jo egentlig gjort. Og nu, der ejer vi meget af markedet. Hvad har I altså specifikt gjort for at få en stor andel af markedet her? Jeg kan forstå, at det må være et bredt marked, I bevæger ud på. Med mange andre konkurrenter, så I må jo have nogle specielle sortimenter og specielle evner, som I kan, som sagt kan dominere markedet med. Jamen det har vi også. Hvis vi tager det på læskedrikke først, så har vi jo Coca-Cola. Stor del. Ja. Så nu har vi for eksempel lige lanceret den nye Coca-Cola Live. Altså, ja. For vi har selvfølgelig den røde. Det er den originale, og det er med sukker og det. Så har vi Cola Zero. Det var så den tredje, der blev lavet. Det er sådan mere til kvinder. Og Cola Light, det var til mændene, der ville træne. Ja. Og så skulle vi prøve at kaste os ud i noget nyt. Det prøvede vi. Se om man kunne lave en Coca-Cola Live. Ja. Jeg kan forstå nu, hvor I blandt andet siger, at ligesom, altså jeg kan regne ud, at i og med at I har en stor markedsandel, så har I jo mange forskellige kunder jo. Og det er jo klart, så vælger I jo at lave nogle nye produkter. Vil du selv sige, at I tilpasser jer meget efter jeres kunder og tilfælder deres ønsker og behov? Jeg synes, vi tilser kunderne. Altså både med øl og det, vi er ude med en ny øl, der snart kommer ud, det er uden alkohol. Okay. Vi har haft en ude på markedet, det gik ikke så godt, så vi vil prøve igen med en god en. Og det er egentlig det, vi kører på lige nu. Ja. Og vi vil tilpasse os, fordi vi kan jo ikke tåle at miste kunder. Nej, det er klart. Jeg vil godt høre, blandt andet om jeres planer for fremtiden, og hvad I selv føler er muligheder, I har i fremtiden. Jeg kan forstå, som sagt, igen, I er domineret på markedet, men jeg kunne forestille mig, at I stadigvæk gerne vil forblive sådan. Så om hvilke muligheder I selv synes, I har i fremtiden? Jamen, jeg synes jo, at for at vi kan forblive markedsleder på det marked, vi er nu, så skal vi blive ved med at videreudvikle nye produkter og holde vores brand op og forny vores brand, som ellers bliver kunderne træt af at drikke det samme hele tiden. Jeg bliver da også træt af at drikke den samme øl hele tiden, og derfor er der selvfølgelig flere, man kan vælge imellem. Yes. Jamen ved du hvad, Kasper, jeg vil takke dig for at have været min gæst i dag i studiet, så tusind tak fordi du gad komme, og vi ses nok snart igen. Det gør vi.